Velkommen til endnu en fredags Q&A video med mig. Jeg hedder Iben Woodborg, jeg er barselspsykolog, og jeg er altså psykolog og IBCLC. Og min fornemmeste opgave, det er altså at fjerne noget af ængsteligheden og utrygheden i dit moderskab, sådan at du kan være mor og have tryghed i maven og i hjertet og tillid til, at du kan også det her. Du er en god mor, præcis som du er. Så jeg har endnu et spørgsmål fra en mor, som har stillet mig et spørgsmål på min nyhedsbrev. Jeg har en fredags Q&A, som du også kan komme med på, hvis du går ind på barselspsykologen.dk/nyhedsbrev og tilmelder dig, så er du altså her som helst med til min fredags Q&A. Det koster 0 kroner at stille spørgsmål, og du må bruge den her service, så meget du har lyst til. Så det her spørgsmål er fra en mor, der er gravid. Hun skriver, jeg er gravid i uge 35. Fødslen kommer tættere på. Jeg har tidligere oplevet at blive depressiv, og jeg er nu bekymret for, som fødslen kommer tættere på, om den så kommer til at igangsætte en fødselsdepression. Kan man gøre noget for at forebygge en fødselsdepression? Det her er et meget stort emne, og jeg skal forsøge at gøre det så kort som muligt. Det er lidt en udfordring for mig nogle gange, så det kan godt være, at jeg snakker lidt stærkt, men det er fordi, jeg har meget på hjerte, og jeg har meget, jeg gerne vil dele, og jeg vil gerne gøre det så kort og spiseligt som muligt. Så fødselsdepression, det har ellers været noget, vi har snakket om som en sådan hormonel ting, at det er noget, der kommer af, at der sker et dyk i hormoner i ugerne efter fødslen. Og på den måde, når man har snakket om det på den måde, så fjerner man noget skyld og skam fra morens skuldre. Jamen det er hormonelt, det kan vi ikke gøre så meget ved. Problemet med den her fortælling, det er, at den ikke passer. Den er altså blevet debunked mange gange i forskningsartikler, og det her med, at depression er udløst af hormonelle udsving, det passer altså ikke. Så jeg synes også, at ved at fastholde sådan en historie blot, fordi den måske er nemmere for nybagte mødre at stå i, at det også er skadeligt, for så kan vi også komme til at sige, at du kan ikke rigtig gøre noget ved det. Det passer altså ikke. Så for det første, det her med fødselsdepression, det er jo en stor kompleks ting, og der er altså også nogle udefra kommende faktorer her, som påvirker, hvorvidt vi som kvinder får en fødselsdepression eller ej. Det handler for eksempel om støtten. Altså har vi støtte i hjemmet til den nybagte mor? Altså det er en kæmpe omvæltning at gå fra ingen børn at have, til pludselig have et lille spædbarn. Og den frihedsberøvelse, vi som mødre kan komme til at opleve, kan altså være altopslugende. Også ansvaret for det lille barn, jamen det kan være en kæmpe byrde at bære alene. Så vi skal altså have støtte omkring familien, og det kan være den nærmeste familie, som kommer og hjælper med de huslige ting. Det er ikke alle mødre, som har lyst til, at dem, der kommer ind udefra, at de skal tage baby. Mange mødre vil altså også skal have lov til at have baby for sig selv, og så at nogen tog noget af alt det andet, som også skal gøres. Eller sørget for, at mor hun fik en halv time til at kunne tage et bad og bare være sig selv i en halv time, uden at skulle tænke på, om barnet begynder at græde. Det kan også være, at barnet sover, jamen så er der måske en, der har babyalarmen, som så siger til mor, når det er, at barnet vågner, sådan at man som mor kan få lov til at ikke skulle lytte og være opmærksom hele tiden. Men det her med støtten ind udefra er en kæmpe faktor. Så hvis du allerede nu har nogle mennesker, du gerne vil spørge om, hvordan de kan hjælpe dig for eksempel, eller jer, hvis I er flere om opgaven, ikke? Så er det noget, man kan gøre allerede nu. For at sætte et system i spil, som kan støtte dig og jer i den allerførste tid, men altså også tiden efter. Der kommer også perioder ved 4 måneder, som bliver rigtig hårde. Mange tænker, at det er kun de første 2 måneder, eller sådan noget. Det er meget hårdt, men de perioder, der kommer, for eksempel 4 til 6 eller 8 måneder, kan være hårde på andre måder. Så det er altså også vigtigt måske at kommunikere allerede nu, at den her støtte og hjælp, den altså ikke kun er i de første uger, men måske også, om det var en mulighed at have den efterfølgende. Man kan også allerede nu begynde at tænke, jamen, hvad kan jeg uddelegere opgaver? Kan jeg betale mig, hvis man er i en position, hvor man kan betale sig fra noget hjælp? Jamen, det kunne være måltidskasser, noget, der bare skal varmes, det kunne være rengøring, det kunne være mange ting. Men hvad kan man allerede nu sætte i værk, så man fjerner noget af byrden fra ens skuldre, så man hjælper sit fremtidige jeg bedst muligt? Det er den ene ting, man kan gøre. Så det er bare for at sige, at det her med fødselsdepression, det handler jo ikke kun om, hvad der sker inde i dig. Der er også noget, der sker inde i os, som vi kan allerede nu forebygge i forhold til fødselsdepression, og det kommer jeg også til. Men det er vigtigt at understrege, at hvordan vi har det i tiden efter fødslen, handler også virkelig meget om, hvor meget opbakning vi har, og hvor meget støtte vi har. Så den ene del af det praktiske hjælp, og dem, der sådan skal samle en op i forhold til at sikre, at vi også får passet på os selv i tiden efter fødslen. Det er den ene del.
Den anden del handler også om, at der bare er følelsesmæssig støtte. Det vil sige, at vi kan også allerede nu, før fødslen, begynde at kommunikere til vores omgivelser, altså de mennesker, som måske gerne vil være der for os i tiden efter fødslen, og ikke bare de første uger og måneder, måske det første år efter fødslen, at nogle gange er det også rart, at jeg kan få lov til at brokke mig, eller synes det er hårdt, uden du så siger, jamen skal jeg så ikke overtage amningen, eller skal der, flaskegivningen om natten for eksempel, så du ikke skal amme om natten, eller skal vi så ikke starte på grød lidt tidligere, fordi at, så kan det være, at jeg kan komme lidt med ind over. De her ting kan faktisk også nogle gange være en stressfaktor, som gør, at mødre ikke har lyst til at åbne op for, hvor hårdt det er, for eksempel at amme, fordi vi så kan blive bekymret for, jamen er løsningen så bare, at jeg skal stoppe med at amme, når jeg nu egentlig rigtig gerne vil det. Nogle gange har vi brug for bare at sige, det er hårdt, og få et kram og et trøst. Ej, jeg forstår virkelig godt, du er på. Eller en anerkendelse. Ej, hvor gør du det godt. Du er virkelig en dejlig mor, hvor er lille Bertha eller Hugo heldig at have dig. At vi bare får anerkendelse for vores arbejde. Og ja, det er ikke et arbejde, vi får løn for, men det er stadigvæk et omsorgsarbejde, det her med at tage sig af et lille barn. Så allerede nu kommunikerer man så godt, gør det meget konkret. Man kan godt sige, når jeg kommer til dig om 2-3 måneder, efter jeg har født og siger de her ting, vil du så ikke godt huske på, at det ikke altid, jeg har brug for en fixet løsning. Altså, skal vi så ikke bare begynde at give flaske, så stop det med at amme, det kan ikke være så vigtigt. Hvis jeg rigtig gerne vil fortsætte med at amme, så kan jeg stadigvæk godt have brug for at brokke mig over det, og synes det er hårdt. Og det du kan sige i de her situationer, kunne fx være, jeg forstår virkelig godt, det er hårdt, du er virkelig også meget på. Vores lille dreng eller pige er simpelthen så heldig at have dig som mor, du gør det bare så godt. Og så kom her og få et kram og trøst og et eller andet, ikke? Hvad vil du gerne have? Er der noget, du har lyst til? Er det chokolade? Jamen så henter jeg det til dig. Eller er det et fodbad, så vil jeg gerne lave det. Har du brug for lidt massage til skuldrene, så gør jeg gerne det. Altså helt konkret, hvad har du brug for? Når du for eksempel står i fremtiden og synes, at det er rigtig svært. Det kan også være en hjælp. Og nu, fordi jeg allerede nu kan godt se, at tiden er gået, så det der foregår indeni. Så der er en masse udefra faktorer, som vi kan gøre noget ved at kommunikere allerede nu for eksempel. Hvad har vi brug for? Af både praktisk, men også følelsesmæssig støtte. Det der foregår inde her, jeg havde lidt tør for plads med min telefon. Men det der foregår indeni, kan vi faktisk også gøre noget ved, og kan vi også forebygge allerede nu, før vi står med baby i armene. For der sker altså nogle processer, der er nogle processer i spil i en depression for eksempel, som vi faktisk kan gå ind og arbejde med, og det er noget af det, jeg laver terapeutisk. Men meget af det kan vi altså også godt gøre og være opmærksom på forhånd. Så en depression er karakteriseret ved en følelsesmæssig fladhed. Altså at vi måske føler os tomme indeni, at vi føler os lidt nedtrykte, måske græder vi lidt mere, end vi plejer. Og generelt så har vi sådan en følelsesmæssig fladhed. Altså vi har sådan følelsesmæssigt, at vi nærmest kun oplever spektret herinde i midten, hvor vi nærmest føler os neutrale eller en smule nedtrykte. Det er det, en følelsesdepression er karakteriseret ved. Og det der faktisk sker, det er, at nu viser jeg følelsesmæssig bredde. Så hvis vi har de ubehagelige følelser, dem vi tit kalder negative på den ene side, så har vi de rare følelser på den anden side. Det der sker i en følelsesdepression, det er faktisk, at vi får vores følelsesmæssige spektre skruet ind i midten, sådan at vi hverken mærker den store glæde, f.eks. eller den dybe kærlighed, vi mærker heller ikke den dybe smerte. Og det der sker, det er altså, at vi ubevidst kognitivt begynder at undgå de følelser, hvor vi kommer ud i bredden. Måske fordi, ofte tænker jeg, at det er fordi, at vi faktisk bliver overvældet af den store kærlighed og det store ansvar, vi oplever, når vi møder vores barn første gang. Det er et kæmpemæssigt ansvar, og det er en utrolig dyb kærlighed. Mange af os føler inden for den første tid, måske ikke med det samme, men over tid vil vi kunne mærke, hvor stort et ansvar, og hvor meget vi holder af det her lille barn, og hvor godt vi gerne vil det her lille barn, sådan at den følelse faktisk skræmmer os, og vi begynder at selvfølgelig ubevidst lukke ned for de her følelser. Så mærker vi ikke den der følelse af den store byrde, og det måske skræmmende store ansvar. Vi mærker heller ikke den dybe kærlighed, og måske glæde ved alt det, vi oplever vores barn gøre. Og så får vi altså den følelsesmæssige fladhed, som depression er karakteriseret af. Så vi kan altså allerede nu, hvis vi ved, at vi måske har tendens til at undgå de her ting, som måske føles svære eller sårbare, eller som måske skræmmer os på en eller anden måde, jamen så begynder at kigge på, hvad er vores mønstre for undgåelse?
Og dem har vi alle sammen, det ved jeg. Jeg har dem også og har arbejdet med det i mange år. Alle mennesker har den her, det her mønster, eller den her rundkørsel af, at vi undgår. Og det er jo helt naturligt, fordi det giver mening, at vi undgår ting, som kan skade os for eksempel. Men det følelsesmæssige undgåelse bringer tit noget negativt med sig. Det er også sådan, angst for eksempel bliver opbygget over tid. Jamen det er faktisk undgåelse af en følelse indeni, som vi ikke har lært at håndtere. Og det giver mening, at vi ikke har lært at håndtere den, fordi det har ikke just været på skoleskemaet jo. Så der er jo noget her, vi mangler at lære. Og det kan vi altså begynde at lære. Det handler om at blive bevidst om vores undgåelsesspiraler. Altså hvad er det for nogle følelser, man skal prøve på at undgå dem? Hvornår føler jeg trang til at gøre noget i den eksterne verden for eksempel? Det er tit der, hvor vi, jamen så ser vi et eller andet i fjernsynet, som gør os, afleder os, eller vi spiser noget, eller vi drikker noget, eller vi bruger sociale medier for at aflede os fra et eller andet, der føles ubehageligt indeni. At blive bevidst om, at vi gør det her, er det første skridt. Og det vi så kan gøre på den anden side, det er at begynde at arbejde med måske lidt mere følelsesmæssig tolerance. Kan jeg være her lidt længere? Hvad sker der, hvis jeg begynder at rette min opmærksomhed mod den her følelse, jeg ellers plejer at undgå? Hvad mærker jeg så? Hvad dukker der op af tanker? Og så husk selv på, jamen, hvad end jeg føler indeni, så kan det ikke skade mig. Mine følelser er ikke skadelige. Og de skal egentlig heller ikke gå væk, fordi hvor skulle de ellers gå hen? Altså når vi begynder at gøre alt muligt for, at følelserne kan gå væk, jamen, så plejer det faktisk bare at skrue op for det, vi ikke vil have. Så at begynde at vende os mod det og blive nysgerrig omkring, hvad er det her for en følelse? Hvornår opstod den man første gang? Eller flytter den sig rundt i kroppen, eller er den samme sted? Hvilke tanker hører med til den her følelse? Tit så er det sådan, at der er en følelse, og så hører der nogle tanker med. Så de her to ting arbejder sammen. Eller så kommer tanken først, og så dukker der en følelse med op ved en ubehagelig tanke. Så jeg begynder at lære og minde os selv om, at mine tanker er ikke farlige. Nogle gange så kommer der mærkelige tanker, og det er okay. Og de siger faktisk heller ikke noget som helst om mig. Min hjerne genererer bare tanker. Og det er helt okay. Jeg har i mit minikursus for dig, der er til med nyhedsbrev, så er der også råd og vejledning til, hvordan du kan håndtere tanker. Så meld dig ind på mit nyhedsbrev, hvis du har det allerede, og få mit minikursus med for 0 kroner. Så får du mere om det her og flere redskaber til at håndtere det. Men derudover også at øve lidt mere følelsesmæssig åbenhed. Kan jeg montere en dyb vejrtrækning? Og lave lidt plads omkring det sted, hvor den her følelse sidder for eksempel. Hvad sker der, hvis jeg gør det, i stedet for at gøre det, jeg plejer? Så det var kort om fødselsdepression, og hvordan vi kan forebygge det allerede nu, før fødslen, fordi der er altså rigtig meget her at skrue på og øve allerede før vi bliver mødre. Hej hej for nu.